Velkommen til Dimission 2011. Det er en helt særlig dag for os alle sammen. I har helt sikkert glædet jer til at komme i dag, få jeres eksamensbeviser og fejre dem, I kender og elsker. Og vi har i hvert fald glædet os fra Pharmakons side til at fejre jer alle sammen. Mit navn er Tina Schilling Hansen. Jeg er uddannelseschef for farmakonomuddannelsen, og jeg vil lede jer igennem dagens arrangement her, i hvert fald de første 1,5 time, som vi har våget at holde ude i det fri under åben himmel, som vi har skrevet til jer. Og det er på baggrund af de vejrudsigter, vi har fulgt sådan cirka hver 6. time her den sidste uge. Jeg fandt 4 firkløver inden for 5 minutter, da jeg var ude og gå morgentur, og jeg er helt sikker på, at det holder tæt. Men jeg er meget glad for at se alle dem, der har fulgt opfordringen og taget tæpper med og paraplyer med og hvad det ellers er. Og I har også fundet nogle af de ekstra tæpper, vi har liggende. Dimission betyder bortsendelse. I vil ikke blive sendt bort lige nu. Der vil gå noget tid endnu. Først kl. 2 regner vi med, at arrangementet her er færdigt. Programmet kan I se i folderen. Jeg vil ikke gå detaljeret ind i det, men vi vil bare tage for os af godterne. Og når vi er færdige med den del af arrangementet, der foregår herude, så vil der være nogle buffeter indenfor, hvor I kan nyde lidt godt til ganen. Der vil være mulighed for at komme rundt og se Farmakonomskolens gode rammer med 5 store undervisningslokaler, et multirum, en elevkælder. I vil også have lejlighed til at gå i Farmacihistorisk Museum i kælderen, som vi er så heldige at have her på stedet. Og så vil der være en emblemstand fra Farmakonomforeningens side indenfor, og Farmakonomskolen har også en lille stand, hvor det er muligt at få et minde fra dagen. Jeg håber, I vil benytte jer af alle de tilbud, der er resten af dagen her. Velkommen særligt til hold 11. I har været en fantastisk årgang, og nu skulle man jo tro, at jeg stod og sagde det hvert år, men det gør jeg faktisk ikke. I har været helt særlige. Vi har rigtig godt kunne lide jer. Vi har rigtig godt kunne lide at undervise jer. I har været søde, I har været konstruktive, og vi har faktisk også sådan lidt en fornemmelse af, at I meget godt har kunne lide os. I har i hvert fald givet nogle rigtig søde og gode tilbagemeldinger gennem de seneste år, og det siger vi tak for. Udover de 116 elever, der er her i dag, så vil jeg også sige velkommen til de 397 pårørende, og måske flere, fordi vi har i hvert fald sat rigtig mange stole op, og de er brugt, så måske er der flere end 397. Også velkommen til de 5 fra Farmakonomforeningen, formand Susanne Engstrøm, næstformand Christina During, så har vi elevbestyrelsesformand Anne Vejrum, og så har vi nogen, der passer standen, og vi har også journalist og fotograf osv. Tak fordi I er kommet. Også særlig velkommen til 2 fra Pharmakons bestyrelse, Vinnie Krog og Ute. Ute? Ja, det forsvandt lige. Parksen. Fra henholdsvis Albertslund og Ballerup Apotek. Og derudover også til de apotekere og uddannelsesansvarlige, som har taget imod indbydelsen og er kommet her i dag. Også velkommen til gæstetaler Anne Sletø fra Københavns Østerbro Apotek, og til skolens personale, som har knoklet for at få det her arrangement op at stå. Også velkommen til alle kontaktpersonerne og øvrige undervisere. Første taler, det er Janne Albertsen. Det er en kvinde, der har 2 titler. Hun er både direktør for Pharmakon og rektor. Og jeg tror nok, jeg kan sige, at den sidste titel, den er ret dejlig at have lige en dag som i dag. Så værsgo, Janne.